Hej peeps. Vi kom ikke afsted. Dagen op til afrejsen var ekstremt stresset. Og det første, der skete, det var jo, at vores lejlighed blev sat til salg. Og i forbindelse med en masse fremvisninger og så videre, blev den solgt efter 3 dage. Det i sig selv er jo ikke en dårlig ting, da vi skulle bruge pengene fra lejligheden til noget at bo i Gran Canaria. Vi i hui og hast, og også mere end vi begge to kunne tåle, pakket vores kufferter og vores katte ned i flyttekasser. Fik flyttet buer og papegøjer ud til en kammerat af mig, som også selv har papegøjer, fordi vi ikke i første omgang kunne få dem med. Vi venter på papirer på dem, som vi i første omgang har fået at vide, at vi ikke skulle have. Det skulle vi så alligevel. Gode råd var dyre, derfor fik vi Simon til at passe dem. Indtil papirerne kom, så kunne vi eftersende dem til Spanien. Papegøjerne ude ved Simon stadigvæk, og i lørdags tog vi vores kufferter og tog som sagt ud i lufthavnen med katte på slæb og det hele. Thomas han tog i forvejen med en taxa, for der var ikke plads i bilen, som jeg kørte i, på grund af dyr og kufferter. Da jeg kommer ud til lufthavnen, tager jeg en masse beskeder fra Thomas. Han har brækket sig rigtig, rigtig meget. Han har ondt i hjertet. Og han har det meget, meget lidt godt. Og da jeg finder Thomas siddende inde på en café i afgangshallen, er jeg ikke i tvivl om, at der skal rekvireres en ambulance. Thomas havde det rigtig skidt. De tog så imidlertid ikke Thomas med. De var så søde at aflyse vores afgang, vores rejse. For vi kunne hverken nå det ene eller det andet, og jeg turde ikke at rejse med Thomas, og det gjorde Thomas heller ikke selv. Da vi kommer hjem, der skriver vi til Rigshospitalet om, efter vi har parlamenteret, at det nok er bedst at tage imod radium 223 herhjemme, fordi Thomas bliver i 2 dage efter ved med at brække sig spontant. Han sover meget. Han sov faktisk første nat efter det her, sov han næsten 24 timer. Ja. Rigshospitalet var enig med os. Thomas er blevet sat i et akut forløb, har allerede i dag været i scintigrafi, en scanning, hvor de kan se metastaser og så videre. I morgen skal han have sin blodprøve, og vi forventer desværre, at hans PSA det ligger ekstremt højt. Og her der snakker jeg over 1000. Han er begyndt at tabe sig. Han tabte 6 kilo på 10 dage.
Og det har vi så gudskelov fået stoppet nu. Og vendt en lille bit smule. Så hvor han før vejede 114, vejer han nu 106. Jeg har det ikke så godt. Det betød jo så, at det hele endnu en gang blev væltet på hovedet, og jeg derudover faktisk var pissehamrende bange for Miss Thomas. Det er jeg stadigvæk. Det sidder helt inde i sjælen på mig. Og vi kunne gudskelov være i vores lejlighed, hvor vi også er nu, indtil den 1.3. For der er den jo solgt fra. Og det betyder jo så, at vi har skulle finde et andet sted at bo i de måneder, hvor Thomas får Radion 223. Det betød så også igen, at jeg skulle finde et sted til os, for Thomas har ikke kræfterne til det også. Jeg er glad for at sige, at jeg har fundet et sted. Et meget fredfyldt sted op nordpå, og jeg tror, at det er det, vi har begge to har behov for. Lidt ro, lidt fred, og det gode det er, at alle dyrene er velkomne. Vi har ovenikøbet fået 2 papbørn deroppe, som er 2 små brohester. Den ene hedder Fjolle, og den anden hedder Karma, tror jeg det var. Ja, det kan jeg ikke huske. I hvert fald 2 rigtig, rigtig søde ponyer, som jeg fik en masse kysser af, da jeg var oppe at se huset i dag. Jeg håber, I kan forstå, hvor alvorligt det her er. Vi har behov for, at Thomas og jeg, vi har behov for en masse ro omkring os. Vi har behov for, at Radion 223 giver ham et fortjent break, for han er begyndt at få rigtig store smerter i sin hofte og i sit lårben, hvor der ifølge skintografiet i dag er spredning. Pips, jeg behøver ikke at fortælle jer, at det her, det er stinkende alvorligt. Det er sidste skud i bøssen i Danmark. Radion 223 bliver nødt til at gøre sit job, for at vi kan komme afsted om 5 måneder. 6 måske. For ellers så kan jeg se min mand visne herhjemme. Hvorimod, at hvis han er stærk nok, og vi kommer til Gran Canaria eller Spanien, så er der stadig behandlingsformer til ham. Der går højst sandsynligt et par dage, før jeg hører fra mig igen. Jeg er emotionelt dybt påvirket. Jeg er bange igen. Jeg er udkørt. Og jeg kan ikke tillade mig at slappe af. Pas rigtig godt på hinanden, og pas rigtig godt på jer selv derude. Og nyd den tid, I har sammen.